Nu skal vi snart i gang med at fremstille nogle reagenser. Og ligesom vi fremstillede substrater, så er der også en mappe, der handler om reagensfremstilling. Og den tilhører det her laboratorium A263. Hvis vi kigger på indholdsfortegnelsen, så er der dels en SOP nummer 50201, der handler om, hvordan man fremstiller en arbejdsseddel og en etiket, når man skal lave en reagensfremstilling. Så der står faktisk, hvordan man gør. Så er der en indikatorliste i den her mappe, altså typiske indikatorer, som man bruger. Blandt andet brun kresolgrøn kan man finde her, en af dem, som man meget ofte bruger, hvordan man laver dem. Så er der en reagensliste, hvis vi kigger herom under træeren. Det kan nok lade sig gøre. Jeg kom lidt for langt. Så er der forskellige reagenser, som vi har her på laboratoriet, eller kan have. Og hvis det er noget sådan, så kan man kigge her og se, hvordan man laver dem, og dels hvordan de skal mærkes. Men jeg kan jo selvfølgelig se her, at der er tale om her de gamle mærkningsregler. Så den her reagensmappe trænger måske til at blive fornyet og opdateret. Så er der, ligesom substrater, var der en batchnummeroversigt, så er der også det for reagenser. Og ideen er sådan set nøjagtigt det samme, altså at man nu står der bare i stedet for S for substrat, så står der så R for reagens. Man skal skrive hvilket laboratorium, her vil man skrive A263. Man skal skrive datoen for, hvornår man fremstiller det, og hvilket løbenummer det har, og det giver så et samlet batchnummer. Og det skriver man så ned her, og hvad det er for et reagens, og hvad det er for en øvelse man har, hvor meget man har fremstillet, og hvem der har lavet det. Ja, og man plejer sådan set også at skrive nogle gange her, hvad reagensets navn og hvad det er for en koncentration, for eksempel, man har lavet. Det var batchnummeroversigten. Så har vi arbejdssedlerne til reagensfremstilling, og de er ret vigtige, fordi for det første er der her står der de tomme, altså de blanke, dem man skal udfylde, og den er 2 sider, man skal skrive på begge sider simpelthen. Og sådan en arbejdsseddel skal man lave for hvert reagens, og den skal godkendes af en tekniker eller en underviser, inden man går i gang med at lave den sådan rent fysisk. Jeg vil senere hen komme ind på, hvordan man laver sådan en arbejdsseddel. Blot sige, at her sidder sedlerne, man kan tage og fylde ud, og der er selvfølgelig ligesom ved batchnummeroversigten en original, som man ikke må skrive på. Når man har udfyldt sin reagensseddel, så skal man op og sætte den ind, ligesom man skulle ved substraterne, altså udfyldte arbejdssedler til reagensfremstillingen skal ligge her i nummerorden. Så her hedder nummer 1, og her hedder nummer 4. Det ser sørgeligt ikke ud, som om det er så meget i nummerorden. Det er heller ikke lavet på de samme dage. Det er den 18. Det her det er den 22. Det har blevet lavet. Det her det er den 22. også. Så der burde være noget i nummerorden. Lad os se, om de har været rigtige. Nummer 4 og nummer 4, det ser den 14. Det er 22. maj. Og 22. maj, der er nogen, der har lavet en forkert en. Men her har vi så en, der er 3'er. Og her har vi en, det var dog mærkeligt. Det må man lige snakke med dem om, tror jeg. Her er der en 2'er. Og her er der jo en uden løbenummer. Det går godt for dem her, der har lavet det her, synes jeg. Skal vi lige se, hvem det er, der har lavet det her uden løbenummer. Kan vi se, hvem det er? Står så ikke noget, hvem der har lavet det. Kan vi se det? Det kan jeg ikke læse. Nå. Men i hvert fald fatter I ideen, ligesom ved de udfyldte substratsedler, så skal de udfyldte arbejdssedler til reagensfremstilling også ind her under det faneblad. Hvad finder vi ellers i mappen? Ja, så kan vi finde noget, blandt andet hvis man i en snæver vending mangler en etiket, så kan man her bruge forslaget her, klippe det ud og lime på, og man vil også kunne finde under faneblad 8 piktogrammer. Her er nogle af de nye, der er så også heldigvis ikke nogen af de gamle, så vidt jeg kan se, andet end det, der er klistret på
overheadsene, eller plastiksertikkerne. Så her kan man i en snæver vende finde de forskellige piktogrammer. Det var så reagensmappen i denne omgang.